Det er nedriveren, der er i centrum hos J. Jensen. Men det er lidt svært at klare arbejdet uden maskiner, og der er nogen at vælge imellem. Det er maskinerne, der tager det hårde arbejde og sørger for, at du ikke bliver slidt ned før tid. Men maskinerne er ikke altid en ven, du kan stole på. Jakob Andersen kører en af de helt store maskiner hos J. Jensen, og sådan her ser det ud oppe i kabinen. Og mit udsyn, det er ikke særlig godt. Det er det desværre ikke. Et gitter og store sidestolper giver mange blinde vinkler, så det gælder om at holde afstand. Selvfølgelig har jeg ikke folk tæt gående inde ved førerhuset, foran, og slet ikke ude på siden, fordi der har jeg faktisk ikke noget udsyn. Og står der en derude, jeg ser ham ikke. De nedrivere, der lever livet farligst, er de såkaldte håndmænd. Dem, der går tæt på maskinen og tager alle småting. Så håndmændene får altid en særlig instruktion, og det kræver tilvænning at arbejde tæt på maskinen. Hvis folk skal i kontakt med mig, mens jeg kører i maskinen, så er det vigtigt, at de går venstre om maskinen, så jeg kan se dem for armen og har det bedste udsyn. Og så at de selvfølgelig ikke går lige op af maskinens bånd, så de holder en afstand. De kan jo ikke vide, om jeg begynder at bakke eller noget. Det er jo livsfarligt at komme for tæt på, og det står også på vores maskiner. Så. Det er ikke kun de allerstørste maskiner, hvor man skal være særlig opmærksom på blinde vinkler. Også minigraver, bobcats, vifte og teleskoplæsere er der god grund til at passe særligt på. Der er en klar hovedregel, når du arbejder i nærheden af de store maskiner. Man skal snakke sammen, inden man begynder at arbejde om, hvor man har hinanden henne, og lave nogle klare håndtegn til hinanden om stop eller lidt mere, eller køre lidt væk. Og sådan hele tiden have øjenkontakt med dem, så man forstår hinanden. En del nedrivere kører tit de mindre maskiner som motortrillebør. Her skal du sørge for at sætte dig grundigt ind i, hvordan maskinen fungerer. Det er også meget vigtigt, at du tjekker underlaget, du kører på. Kan det bære den tons tunge maskine? Du kan ikke bare stole på tegningerne. Jack Bondo havde omhyggeligt tjekket tegningerne, da han for et par år siden var ved at rive en bygning ned. Så kører jeg op på et dæk og skriver de sidste væg ned, og så trykker jeg igennem gulvet. Kun fordi maskinen faldt usædvanligt heldigt, slap Jack med livet i behold. Altså, jeg var lidt rystet bagefter, men i og med at den røg ned på højre side, så havde jeg jo døren fri sådan set, og mest af maskinen, som kunne tage fra. Det bliver mere og mere almindeligt at sende små robotter ind og klare det rigtig hårde arbejde, så du undgår nedslidning. Så de er en af nedrivernes helt gode venner. Alligevel en, der skal behandles med respekt, så hold afstand. Du kan også komme til skade på de små håndværktøjer, der kører på el, så alt værktøj bliver jævnligt tjekket på værkstedet. Jeg står efter til elværktøjet, fordi der kan være løse forbindelser i, og folk kan få stød. Elværktøj skal efterses mindst hver 6. måned. Hos J. Jensen er håndværktøjet mærket med en strips i forskellige farver, så du kan se, hvornår maskinen er efterset. Vi tjekker ledningen, og for at se, om der er nogle huller i, og så ser vi, om det gnister ud af apparatet også, når vi prøver det. Og hvis det ikke gør det, så får det en rød strips på. Når elmaskinerne er tjekket igennem, får de en farvet strip på. Den er enten grøn, gul, rød eller blå. Tjek om din maskine har den rigtige farve for den måned, du arbejder i. Næst efter mennesket er maskinen den vigtigste kollega. Så har respekt for maskinerne, det er din bedste hjælp, men også en af de farligste venner, man kan have, hvis du ikke passer på. Og så er det selvfølgelig utrolig vigtigt, at man holder en god sikkerhedsafstand til de store maskiner.